Hej drenge og piger, velkommen til vlog 99. Og det var 99. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Den er god nok. Det er den danske brumbas, du er landet på. Jeg vil bare gerne sikre mig, at du ikke staver det med E, hvis du skal finde det. Altså, dobbelt S og I, for sådan staves det, ikke? Så finder du mig jo aldrig. Det er noget puls. Wiener puls. Jeg står på vej ud af døren, og min datter er også klar. Og vi skal ned til Hobro, aflevere hende til togbanen, og så er det over at have fat i bussen. Og så er vi dem, der har kørt. Eller det er vi faktisk nu. Nu er dem, der kører. Vi er dem, der kører nu, og ikke er kørt. Og så skal jeg pakke min sportstaske. Hey. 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 Det var lige MS. Time to shine. Og det får du de kan ikke se mig, når jeg står her, vel? De kan se dig alle steder, barn. Alle steder og ingen steder. Selv når du står der, så kan de se dig. For din far har suget maven ind. Alle steder. Vi kører bare til Hobro. Så drillede GoPro igen her til morgen. Hold kæft, mand. Og det er fordi, jeg bare skifter batteri, eller har lavet dem op, eller et eller andet latterligt. Så har jeg sådan en latterlig barn der. Sådan en latterlig barn. Prøv at se, hvor langsom den er. Prøv at se, hvor langsom den er. Altid langsom. Se, det er allerede lukket. Og den stiger oven i købet på første gør. Kræft, det er med langsom barn, mand. Jeg tog mig lige den fede mave og lagde hende på. Dejlig dårlig dag. Ja, det var godt. Så løb med det. Det var så lidt. Så er det sgu hjem i bussen, du. Skal vi sætte ned bare hjem i bussen, du. Okay. Se, kigger alligevel, ikke? Og så går den og brokker sig over, at jeg... At jeg laver ballade. Skal vi se at få den sele på? Nej, vi slukker bare kameraet. Godmorgen, eller velkommen, eller... I ved, hvad jeg mener. Ud i bussen. Flut, vi smutter. Har lige startet svinene, og har lige kørt barn til Aalborg. Ej, det har jeg sagt. Det kunne jeg godt have gjort, hvis jeg var en sød far, men det er jeg ikke. Jeg var nu en far. Husk det. I'm a evil mother babe. Og det er bare fedt. Jeg har sat barn der i Hobro og tager tog. Jeg stemmer dig. Vi var ude at spise i går. Det var mega hyggeligt. Eller det synes børnene i hvert fald, fordi de snakker om alt muligt med ting, som jeg slet ikke forstod. Så der kan jeg godt se, jeg endte med at bede mit barn op at være stille, da vi kørte hjem. Ikke fordi jeg var gal eller noget som helst, men nu har jeg bare haft for mange lyde, inklusive det der restaurationsværshus, skulle jeg til at sige. Spisestedet oppe i Aalborg. Vi var oppe og spise på. Vi har lige en fyr her, der skal over. Jeg tror faktisk, at det er Max i sin BMW. Det tror jeg faktisk, det var Max. Maxi boy. Det ved han ikke selv, at det er. Eller det ved han selvfølgelig godt. Det er ham, der satte sig ind i køretøjet, og jeg ved også godt, hvad han selv hedder. Vi kommer op til Aalborg, og jeg har svært ved at finde ud af det her med de her parkeringspladser her. Fordi alt er blevet app-baseret. Hvad fuck er det for noget, mand? Jeg vil bare gå hen, købe en billet, stik lortet ind, træk den ud, når kraftig helvede fuck. Hvorfor skal vi nu til at være app-baseret? Bare det at komme på Q-Park, mand. Er du fuck, det tog lang tid, mand. Q-Park, I stinker. Der må jeg sige, Easy Park er virkelig easy. Det tog mig ingen tid. Bum, bum, bum. Så var jeg oppe at køre, så var jeg i gang. Fuck, de går i gang med den anden side af det der, dammit, nederen. De går i gang med fortovet op på modsat side, så de ligger helt fortovet op og ned af byen. Jeg har været i gang med tre ting lige nu, har jeg ikke det? Jo. Pointen er bare, at min datter og mig, jeg bad hende om at være stille, fordi jeg simpelthen bare har fået for mange lyde ind. Jeg kunne ikke mere. Altså, det er ikke fordi hendes stemme er irriterende, eller jeg har noget mod barnet overhovedet, noget som helst eller noget. Det var bare lyde generelt. Og hun sad bare sådan og sagde, skibidi bop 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 bop. Hun sagde ikke noget konkret. Hun sad bare og larme for at larme, for at holde sig selv vågen. Og det var virkelig rigtigt. Da jeg bad hende om at tie stille, da jeg gik 20 minutter, så sov hun. Men hun påstår, at hun sov ikke. Ja, så ved jeg ikke lige, hvad det snorken der det var, men det var i hvert fald ikke, en fed samtale. Så lad os bare sige så. Vi kommer hjem og går i seng, og det er fint. Og jeg spurgte min datter, om hun havde haft en god fødselsdag, det havde hun. Så det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og vi spiste simpelthen, så vi var ved at sprække. Jeg fik kun to tallerkener i en buffet. Jeg fatter ikke, hvad fanden det gik ud på. Jeg er så skuffet over mig selv, om det er en halvering af foder. Jeg har aldrig været udsat for noget lignende. Jeg ved ikke lige, hvad det ligner. Altså normalt kan jeg godt tage fra. Det kunne jeg bare ikke i går. Det jeg slet ikke forstår, det er, at prisen er den samme. Om jeg spiser lidt eller meget, fuldstændig det samme. Men vi nåede det, og jeg nåede ovenikøbet at lave vloggen, inden jeg tog hjemmefra. Jeg var faktisk lidt fascineret. Så hvis den er lidt mærkelig, vloggen i går, i slutningen, så er det altså fordi, jeg har for travlt.
Men jeg nåede både at lægge den op og alt muligt, og redigere den og rendere den og alt muligt, altså over på fiskernettet. Og det eneste, jeg skulle trykke, det var post, eller lægge den op færdig. Nej, det havde jeg også gjort. Jeg skulle egentlig bare lukke det vindue og lukke vinduet og lukke PC'en, da jeg kom hjem. Så det var en nem opgave, en nem omgang også. Og det hele, det spillede og klappede bare. Jeg kunne få det redigeret på en time, lidt under en time, og få det renderet, og få det lagt op på YouTube og overført til en anden harddisk. Og en anden PC. Ej, det er fuldstændig vanvittigt. Det gik rigtig godt i går med min vlogging. Og selvom måske ikke voldsomt lang, jeg ved faktisk ikke engang, hvor lang den blev. Blev den 17, 14? Jeg ved det ikke. Uanset hvad, jeg er på vej ud for hendes skolebørn. Og så håber jeg, I har fået noget ud af det her, fordi det var noget vej ævl og kævl og bævl. Om fortov, max, barn, larm, hygge, fødselsdag. Ja, jeg ved ikke, om det giver mening, men det var rart at komme ud med i hvert fald. Det er mega godt at have jer at snakke med. Kom af med det, alt det, jeg ikke får sagt til andre. Jeg har samlet skolebørnene op, og jeg har sat skolebørnene af. Christian Drastrup har smidt en kommentar på min... en lidt fyldig kommentar. Og det synes jeg bare er mega fedt, fordi det er sådan noget, det giver saft, det giver juice, det giver lidt tyk i. Og jeg synes faktisk, det er mega godt, det han skriver. Jeg synes, det er fedt, det han skriver. Jeg synes, det er spændende, det han skriver, fordi at det refererer lidt til noget af det. Og det ligger op lidt til en... ingen negativ diskussion, men en debat. Det er det, det hedder. Det hedder en debat. Det er det, det hedder. Fordi jeg vil nemlig gerne give ham ret i, at man skal ikke... hvad sagde jeg i går? Man skal ikke stjæle, og man skal ikke kopiere, men... man skal lade sig inspirere af andre YouTubere og putte sit eget præg på det. Og det vil jeg give dem fuldstændig ret i. Og det vil jeg give Drostrup fuldstændig ret i. Det synes jeg faktisk er... nu lader jeg ikke mærke. Christian Drostrup. Drastrup. Der er et eller andet over det Drastrup, der er, ikke? Det minder mig om en by her i området, sikkert. Jeg ved ikke engang, hvor du kommer fra, men jeg har sådan lidt på fornemmelsen, det Maja Fjord kunne godt have den som en eller anden by et eller andet sted i sin kommune. Eller også der Skørbæk. Fordi de har... jo, Drastrup. Årstrup. Jo, det er en by, der ligger her i kommunen. Nå, tilbage til den, der er så. Jeg vil gerne give dig fuldstændig ret, fordi man skal ikke kopiere, man skal ikke stjæle, men lad sig endelig inspirere af andre. Og så tviste til sit eget, eller putte noget krydderi af sit eget på det. Sådan så det ikke er en direkte kopi, sådan så man bare sidder og siger, det er jo Casey Neistat efterligning, det der, eller det der, det er jo Peter McKinnon efterligning, eller andre store YouTubere. Det skal man jo ikke gøre. Man skal ikke gøre det sådan, så det kan ses, at det er faktisk præcis det, der er lavet der, bum. Og det er jo ikke fordi, at man optager, eller tager ud på en lokation og optager præcis det samme sted, som de har optaget. Det er heller ikke det, jeg siger. Man tager et eller andet, for eksempel droneskud. Jeg har jo set en del, og jeg har godt følt dig i droneskud. Jeg synes også, det kunne have noget fedt over sig. Og jeg har fundet ud af, at der er den her til 3.200. Jeg har ikke fløjet en drone før, men de nye moderne droner, de kan jo efterhånden en hel del. Og det, at den vejer 249 kilogram, gør jo, at du må flyve med den uden certifikat, og du må flyve med den mange steder. Og det er så kommet til øre for mig for nylig. Og jeg har overvejet det lidt, men jeg synes også bare, at det er mange penge at smide efter det. Igen, så kan jeg heller ikke ligge og køre frem og tilbage for at få nogle lækre droneskud og nogle sikre optagelser og nogle ting og sager. Så derfor så er jeg nødt til at tænke lidt anderledes. Ligesom jeg overvejer med den der montage over fra tankstationen eller tankanlægget. Der kunne jeg godt tænke mig at måske finde en anden løsning, finde en anden vinkel på det, som jeg ikke har brugt før. Fordi indtil videre, så har jeg jo brugt en del af de samme vinkler efterhånden. Jeg vil bare lige sige det. Jeg synes, det er en mega god tanke, og det er en vinkel, og det er noget, jeg godt kunne lade mig inspirere af. Men igen, spørgsmålet er, hvor meget man skal putte ind i det. Hvor meget skal man... Og som en anden en også har sagt på et tidspunkt, Svante Brink, han sagde nemlig til mig, prøv at lave nogle optagelser af det, du snakker om. Jeg sad til min datters fødselsdag i går og forsøgte... jeg havde kameraet med i lommen, og så tænkte jeg, så kunne jeg lave det som B-roll eller et eller andet den stil. Jeg går hurtigt for mig selv til at gøre det. Jeg havde det i lommen, og jeg havde det pakket ned til minimum, så jeg bare kunne lave B-roll med det. Jeg kunne ikke få mig selv til at gøre det. Overhovedet ikke. Det blev bare i lommen, og så tog jeg hjem, og så accepterede jeg det. Nederlag. Det var jeg da lidt frustreret over og irriteret over. Jeg gad godt at vide, hvad det er, Casey han gør ved sig selv, der gør, at han bare kan være fuldstændig ligeglad med, om folk de enten stikker af med hans kamera, eller hans kamera vælter, eller at han optager offentligt i en lufthavn eller andre steder. Altså, er du vanvittig, mand? Jeg gad godt at vide, hvad det er, han har gjort, siden han er så afslappet, afkontrolleret omkring
affundet sig med, at jeg laver vlogging, og det er det, jeg gør, og så er det det, jeg gør. Og så kan du være nok så interesseret eller irriteret, eller synes, det er latterligt det, jeg står og siger, men det her, det skal bare med i vloggen, fordi jeg vil optage dig til, og så er det sådan, det er. Jeg gad virkelig godt at vide, hvad der rumste ind i hans hoved. Jeg gad virkelig godt at vide, hvad der gør, at han kan komme ud over de grænser, som jeg har svært ved. Fordi at vlogge offentligt, det er altså bare ikke noget, jeg kan gøre ud af det blå. Han gør det jo inde i butikker, hvor han både sætter kameraet op forskellige steder i forhold til, at han skal bare købe nogle ting og sager, og så ud af butikken igen, og det han står og filmer og sætter kameraet der på disken, sådan, så det står og filmer deres pengeudveksling. Altså, jeg gad virkelig godt at vide, hvad der gør, at han er så selvsikker i det, han gør. Og det er jo derfor, jeg har siddet og set en 3-4 forskellige interviews med Casey, og jeg synes et eller andet sted, at manden, han siger meget det samme i alle tre. Var det ikke tre? Har jeg set flere? Har jeg set fire? Det kan godt være, at jeg har set fire, ja. Han har været med på ham der, Knoxville, eller hvad han hedder. Ham der med den hæse stemme fra Jackass. Og så har han været inde på B&H. De har haft en eller anden sammen med Joby, som laver tripod og mikrofoner. Han har været i en eller anden ældre herres podcast. Og han har været i en eller anden med et skæg over fra L.A. Jeg tror, det er to af dem over fra L.A. Og så har han været i en, hvor det var en... Jeg tror, jeg har set en 4-5 stykker af de der podcast, og hvad det nu ellers må være. Det minder utrolig meget om det samme. Altså, hans livshistorie er den samme. Men at han ikke vælger nogle andre punkter derfra, det forstår jeg simpelthen ikke. At han ikke fortæller noget mere derfra. At han ikke... Altså, han har trods alt levet i 42 år. At han ikke har noget andet at sige end det samme til alle 4-5 podcast. Det kan godt være, at spørgsmålene er de samme, de stiller. Det er det, jeg ikke forstår. Jeg vil bare sige, i forhold til det med droneskud, det kunne være en god idé. Jeg kan godt se ideen i det. Men jeg er bare bange for, at der kommer til at gå meget, meget stærkt med at få noget af det samme og det samme for mit vedkommende. Og B-rolls, det var også noget, som Svante Brink havde foreslået mig, at han synes, jeg skulle gøre, fordi at det vil give noget til seeren, som sidder og ser på mig, der sidder i den her vinkel konstant og snakker til kameraet. På den konto, jo, det vil give en hel del for jer noget at se på, uden tvivl. Problemet er bare det, at så meget B-roll har jeg ikke, og så meget laver jeg heller ikke. Og jeg har ikke rigtig noget tilbage fra min fortid, for det er tit minder, jeg sidder og trækker frem i. Har lagt mærke til. Det er tit mine minder, og det er fra min ungdom, min barndom og sådan noget. Der trækker jeg ting og sager frem, som jeg ikke har video af, som jeg ikke har på bånd, som jeg ikke har nogen steder i et arkiv eller noget som helst. Så det vil sige, at så skal jeg ind og bruge tid på at finde det inde på nettet. Og så fjerner jeg tid fra at kan træne igen. Og det er ikke planen. Det skal være fedt for fight. Men jeg tænkte en anden ting. Det var at tage sugekoppen. Jeg har en sugekop til mit GoPro. Og så skralde GoPro ned og så sætte vandtæthed på. Og så sætte den udenfor. Og så lave en videooptagelse med det. Forskellige steder på køretøjet, hvor man sådan ligesom får det forfra, bagfra, ser at... Altså der er nogle gange, hvor jeg synes, det er ret fedt, man kan se hjul drejer, og hjul bevæger sig sådan her i forhold til køretøjet. Sådan noget, det synes jeg er lidt fedt at se på. Og igen, man kunne måske også sætte noget på kølerhjelmen og filme ind, det ved jeg ikke, altså... Så er spørgsmålet bare, hvor mange refleksioner der er ved i ruden. Det kunne være, jeg skulle prøve at gøre et forsøg i at finde noget andet til at holde mit GoPro i nogle positioner herinde i styrhuset. Det kunne også være, jeg skulle gøre mig lidt mere umage. Fordi jeg ved jo, der er nogle klammer og nogle klemmer. Men så kunne tage sådan to klemmer og sætte sammen. Sådan, så det bliver lidt ligesom det her. Fordi det skal være nemt, og det skal være enhåndshåndteret. Vent nu lige lidt. Er der ikke en flexarm med en klemme i hver sin ende egentlig? Tror jeg da egentlig, jeg har set på et tidspunkt. Det kunne jo godt være sådan en, man skulle tage og kigge efter. Og nu er vi snart over tanke igen. Jamen altså, vi får snakket om alt muligt og ingenting. Det er jo det, der sker allermest af på kanalen. Snak om alt muligt og ingenting. Jeg har været over tanke, jeg har været hjemme og spise, jeg har været hjemme og lufte hunden og redigere. Okay? Okay, cool. But. Og Überfyrsten har ringet til mig og spurgt, om jeg ikke kunne tage en tur. Og det er ikke nogen af de ture, vi er vant til. Det er faktisk en tur, jeg kørte i går, før jeg kørte mit skolebørn, tror jeg nok. Ja, det var ikke... Ja, turen før 12-turen i går, den har jeg fået igen da. Så vi kører lige over og henter ham og kører ham til lægehuset i Skørping. Og så er 12-turen bagefter. Goodie! Så styr på det. Jeg sidder og ser det her Casey Neistat her, halløj her, og håber lidt på, at nogle af dem, der interviewer ham, stiller et andet spørgsmål, eller stiller ham et spørgsmål, som kan vende en ting om på en... Altså, vi kan få et syn på en vinkel, som vi ikke har fået fra de andre interviews.
Så derfor så ser jeg lidt forskellige interviews med ham, for at få den her bedre forståelse af manden. Fordi jeg synes, han er mega spændende. Jeg synes, det er mega godt, det han har gjort. Og han nu, som 40-årig, kan sidde med sine to børn og så sige, at han vil hellere spise snoller og hygge sammen med børn, når de kommer hjem fra skole eller børnehave, eller hvad de nu laver, end at være på arbejde og fokuseret. Fordi som han siger, når han lavede vloggen, var han overhovedet ikke til stede i det, han lavede. Der sad han og tænkte på, hvordan han kunne redigere, hvad han skulle redigere. Han sad og lavede redigeringen ind i hovedet oven i købet også. Så igen, han har taget pension i en tidlig alder. Så godt er det gået for ham. Han sad også lige og fortalte, hvordan han overledes, at han synes, at det her reklame-halløj her er noget lort, og man burde ikke gøre det og sådan noget der. Nu har han det bare sådan præcis modsat, da han fandt ud af, hvor mange penge det egentlig begyndte at tikke ind på hans konto hver måned. At nu er man faktisk en idiot for ikke at gøre det. så han skiftede lige vinkel og synspunkt. Han gik fra at få 6.000 den første måned til at få 16.000 den næste måned. Og næste måned igen, der hed den 60.000. Og den holdt bare holdt op. Den er helt op i 60-cifrede beløb nu, siger han. Så det er 100.000-agtigt. Hvis ikke 600.000, 1200.000. Ah, okay, nok ikke 1200.000. Ah, så er det 1,2 million. 1,2 million. Det var mærkeligt, Brian. Ja, det synes jeg faktisk godt. 1200.000, det er det, er det ikke det? Altså, du tager 12 gange 100.000, ikke? Nu skal lige se, hvad jeg skal have. Jeg skal derover, så derover, derover. Ja, 12, ja. 10 gange 1000, eller 10 gange 100.000, er 1 million. Og så er der 200.000 mere. Så ja, det er 1,2 millioner. Okay. Ja, jeg begynder lige. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har gang i, men det var i hvert fald ikke. Jeg hører lige mig selv ud af den. Nå. Pointen er bare, at han får 6-cifret beløb ind på sin konto for reklame, fordi han har så mange. Men han synes jo også et eller andet sted, at kunsten i videoen, for videoens skyld og for kunstens skyld og alt det her. Han ser sig selv som en kunstner. Hvorfor kører vi 60 ude på landevej? Tøse pigebørn. I sin Logan MCV og den lille røde Toyota Panda, what the blip? Flyt nu de der piskasser. Okay, det lyder faktisk lidt som bryster. Piskasser. Det holder mit humør da godt nok ikke til det her. Som jeg overhovedet ikke måske har rutt. Okay, det var så sådan Suzuki. I Gens. I don't know, it's okay, man. Det er ikke Mercedes, for den vil tydeligvis ikke frem i vloggen. Så der står ikke stjernen på vloggen. Bloggen. Blok. Pointen er bare, jeg er fascineret af Casey, og jeg er fascineret af Peter. Og det værste af det hele, det var, inden jeg så, altså første gang jeg så en video med Casey, der tænkte jeg bare, den snoppede franskmand, for han ligner bare en franskmand på afstand. Jeg brydes mig ikke om ham. Jeg brydes mig simpelthen ikke om ham. Jeg tænkte mig, han kan hoppe og rende så meget, som han har lyst til. Og der var en eller anden dreng, der sagde, du skal altså prøve at tjekke ham ud. Han kan altså virkelig noget. Han kan virkelig lave videoer. Han er lidt for blæret. Jeg så ikke videoen. Jeg så ham, og han var et irritationsmoment for mig. Mega irritationsmoment, fordi han var grim, han var træls, og han var snobbet. Og den måde, han gjorde ting på, var aggressivt og viste ikke kærlighed eller noget som helst mod det, han lavede. Men det har han. Han har kærlighed til det, han laver. Er du sindssygt, han har kærlighed til det, han laver. Jeg koncentrerer mig lige. Hvorfor de der hængerøv der, de sad og kiggede sådan ind i min, det ved jeg faktisk ikke, ind i min kabine, som om, at det var mig, der gjorde noget forkert. Jeg skal ikke bremse ned for dem, hvis de er på vej til at dreje over vejen. Jeg må køre 50 km i timen i en byzone. De er for dumme. Ellers er de trøjt med at tjekke ud, hvad jeg havde i vinduet, det ved jeg ikke. Men jeg er fascineret af Casey. Jeg synes, han er et imponerende væsen, og det er den dag i dag. Fordi jeg har kigget på hans redigering, den måde, han gør ting på, den måde, han tænker på, er fascinerende. Når du ser ham som person og en helhed, så er han ekstremt spændende. Og han er kommet fra fattigdom og ingenting, og har rejst sig og gjort noget ud af sig selv. En imponerende livshistorie, uden tvivl. Det var vist bare det, jeg havde at sige om det. Casey, fascinerende. Peter McKinnon, fascinerende. Men det er også to store. Han laver så ikke YouTube mere, sådan som jeg kan forstå det på det hele. Han gider ikke lave noget. Han bare gerne hygge sig med sine børn, og det er det. Og det, at han har tjent så mange penge, gør, at han et eller andet sted har sat sig ned og så gået på pension før hans far. Det er jo lidt fascinerende et eller andet sted, at man har gjort det så godt. Men jeg synes også, at reklame er frygteligt, alt efter hvor meget reklame, der kommer ind. Han har også haft virksomheder og firmaer til at ringe til sig og sige, vi er lidt ligeglade med, hvad du siger.
hvad du gør. Du skal bare snakke om den her, du skal bare nævne den her, du skal bare vise den her, du skal bare bruge den her, du skal bare... Fordi Casey, han får så mange visninger, at det når ud til så mange mennesker, de er fuldstændig ligeglade. Det er noget af det bedste reklame, du overhovedet kan få. Det er sådan en YouTuber som ham, som har 7 millioner mennesker, eller hvad det er, 12 millioner følgere, han har. I helt åndssvagt, man laver ikke YouTube mere. Det er sindssygt, man. Men han har altså også lavet nogle rigtig, rigtig fede klippe- og redigeringsting i sin video, hvor man bare kan sidde og tænke, det er eddermame godt lavet det der. Og hvordan han får tid til at filme det og få det... Fordi han lige sidder og snakket om, hvor meget han har brugt på den der, hvor han... Wow, det er en rovbiber, der kom der. Han har lige siddet og snakket om, hvor mange penge han har brugt på den video til, hvor han står på snowboard igennem New York. Han købte den bil med de største dæk og satte kæder på og havde den til at stå i en bilgarage udelukkende for at kunne starte den op den dag, hvor politiet ikke kunne køre, da vi han stadigvæk kunne komme frem. Så han har sat kæder og alt muligt og bare sat den klar. De har investeret i udstyr, og han har kaldt folkene ind dagen før, haft dem til at bo på hotel og alt muligt. Altså han siger, at den har været vanvittigt dyr, den video at lave, men den har eddermame også givet mange visninger. Han er snowboard igennem New Yorks gader efter en jeep. Og politiet kunne ikke fange ham, eller jagte ham, eller hvad det nu hedder. Fordi at, det kunne de bare, ikke? De havde ikke køretøjerne til at klare mosten. Så derfor så... Og så har de smadret gimbals, kameraer, droner. De havde fået... jeg tror, jeg snakkede om, de har brugt 4 eller 5 forskellige droner, som de bare havde skippet. Den duede, ikke? Ny, prøv igen. Og, what? Han siger, at den har kostet ham mange penge. Jeg tror, det er 200.000 eller sådan noget, han snakker om. Har den kostet ham at lave? Med både hotel og opmangionering og sovning og udstyr og alt sådan noget. Det er det, jeg siger, han er fascinerende et eller andet sted. Han virker ret ligeglad med ting. For eksempel, når han åbner en pakke, så tager han bare en kniv og så stikker ned i den her. Og så trækker han bare til højre. Så må vi håbe, at det, der er inde i, ikke kan gå i stykker. Altså, det er det, jeg snakker om. Der var en ligegyldighed i ham. Ah, jeg kan snakke om den mand helt vildt meget, kan jeg godt mærke. Og det skal jeg helst heller ikke. Fordi jeg har allerede snakket om ham tidligere. Og nogle gange så kører jeg ring, fordi at, så er der noget, jeg kommer i tanke om. Gud, ja, det er rigtigt. Åh, det er fedt. Og så kan jeg snakke lidt om det. Og så kommer vi over på et eller andet, hvor vi så kører et andet sidespor. Og så har jeg ikke styr på, hvad jeg har snakket om, hvad jeg ikke har snakket om. Og så får jeg lidt det samme og det samme igen. Jeg er på vej over for at hente en kunde, og det vil jeg gøre. Og så er det skolebørnene bagefter. Og jeg skal også lige have trykket igennem på mit eget vognløb, tror jeg. Så det går der. Vi er... Hvad laver du? Hvorfor bremser du? Så blink dog. Hvad fanden bremser du for? Du kan ikke bare give dig til at bremse, din idiot, mand. Mennesker! Han bremser bare ud af det blå. Han skulle ikke engang dreje eller blinke eller noget som helst. Nu ligger han midt oppe på striden. Hvad fanden er der galt med dig, mand? Mennesker, mand. Du skal have den der skovl, jeg på et tidspunkt snakket om. Så bliver ind under ham, og så flipper han baglands. Ideen er fra Regner med frikadeller. Og Holst, han sagde noget godt i dag. Nu skal jeg bare have den regnet ud, altså. Det er i forhold til, at jeg på et tidspunkt, når solen skinner, hvordan var det? Den der med solbriller på, når man er tilpas cool, skinner solen altid på en, det var sådan, det var. Yes. Der havde kamera til at sidde herover og lave en timelap. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at den blev brugt igen, og der kom Holst med en vinkel, som jeg ikke havde set. Vend kameraet om, og så brug en dims til at dims dem. Det skulle jeg da have gjort i stedet for. Ja, det er da også rigtigt. Ja, det skulle jeg da have gjort i stedet for. Hvorfor har jeg ikke gjort det? Ja, det ved jeg da heller ikke. Det var da fjollet af mig, at jeg ikke gør det. Så det skal jeg lige kigge ind i og se, hvordan dalen jeg kan få det gjort og få det op at stå. Så det han kører stadigvæk. Hvorfor bremser han så derover? Han må sgu da vide, hvor fanden han er på vej hen. Så jeg skal lige have vendt den rigtigt ind i hovedet, den Holst, han kom med. Han sagde et eller andet en skrue, der var på en eller anden bestemt måde. Og det kunne jeg egentlig godt se, fordi den kan jeg sætte ned i bunden af kameraet, og så kunne jeg måske sætte den op i armen eller op i... Men det kunne også være rart nok at have noget løshed over den, sådan så man kunne flexe den i den retning, man nu har lyst til. Og det var lidt der, hvor det der kuglehoved, der det kom ind hen. Det var der, hvor jeg ligesom tænkte, det kan jeg lige styre, og så kan jeg gøre det. Det er mega smart. Vi ses! Jeg ævler og kævler, og nu har der kraft. Det er nok gået en 12-15 minutter, mand, med ingenting. Ja, 16 minutter. Den lille pige på min 12-tur var ude før tid, hvilket gav mig 4 minutter ekstra i den anden ende. Og det gør så, at jeg kan køre hjem, være lidt hjemme, før jeg skal over, fordi Überfürsten. Ja,
Det er rigtigt. I mangler noget information her. Überfyrsten ringer til mig, mens jeg er ude at køre, mens jeg faktisk er ved at sætte herren af, som jeg lige har været over at hente, før min 12-tur. Så spørger han, om jeg ikke har lyst til at køre pigen over i Suldrup på jul. Det kan jeg da godt. Så hende skal vi over efter nu her, når jeg kom hjem og har redigeret lidt. Fordi jeg kom til at lave et klip på 16 minutter, mand. Og jeg lavede et klip i morges på 15 minutter. Det er da fuldstændig hul i hovedet, mand. Det er en halv time. Så det her klip her, det skal ikke være så langt. Så jeg vil bare lige sige, jeg er på vej hjem for at redigere. Jeg har sat skolebørn i dag kl. 12. Der var kun én i dag. Og herefter så kører jeg over efter pigen over i Suldrup. Bumkart. Sådan der, så er det sagt. Vi ses, når jeg har sat pigen af på jul, tænker jeg. Så sparer vi jer klip. Ej? Fordi jeg kan godt mærke, at jeg har lyst til at snakke i dag. Ikke fordi der er noget galt i at snakke, men de der 40 minutter der, dem skal ikke slippes igennem igen. Og jeg vil også gerne kunne nå at blive færdig med. Fordelen. Der er så mange ting, man skal tage højde for. Og ellers så skal jeg til at lære at være grovere i min skæring af, hvad I skal have at vide. Og det er jeg bare elendig til, fordi jeg synes bare, alt er vigtigt. Alt er sjovt. Alt er sammenhængende i en eller anden forstand. Nå, så får vi lige en BMW-overhaling her. Det er mig 90 i timen, og alligevel bliver vi lige overhalet af en bimmer. Ja, det er lige godt grov. Ja, der er en fin bimmer. Jeg tror faktisk, det er en ældre. Nå, vi ses. Okay, det er altså lidt underligt. Det ved jeg godt. Når jeg sidder og har tankemylder og gerne vil fortælle om personer og er ivrig for at fortælle, kan jeg godt se, at der kommer rigtig, rigtig mange huller i historien, fordi min hjerne den griber en ting og tager fat i en anden ting. Der er nogle forskellige ting at sige i den med Casey, den lange forklaring omkring Casey og Peter, og hvordan Casey godt kan lide at gøre, og hvad han mangler at gøre. Og, altså, der var en masse tanker, hvor jeg sad og tænkte, hold op, der er mange huller. Hvordan fylder jeg de huller ud, eller skal jeg lade være med at give jer den sektion? Skal jeg prøve at se, om jeg kan reparere lortet? Eller hvad? Og det tror jeg så, det er det, jeg kom frem til, det er det, jeg vil gøre. Jeg vil prøve at reparere det for jer, og det kommer måske til at virke mærkeligt eller mystisk, men jeg er nødt til at gøre et eller andet, fordi der mangler noget information nogle enkelte steder. Det kan godt være, det er små. Jeg ved ikke, om jeg skal ordne det i tekst, eller om jeg skal. Det kan jeg ikke lige finde ud af. Men det kunne også godt være, at man skulle tage og så prøve at sætte sig ned og så skrive et punkt, halløj, et eller andet, som jeg godt kunne tænke mig at gå ud fra i forhold til nogen som Peter og Casey. Og simpelthen gå deres. Fordi de fascinerer på flere måder. I redigering for eksempel, det fik jeg ikke fortalt jer. Jeg synes, han har en sindssygt fed redigeringsmetode. Han kan godt lide at sidde med sine børn og hygge sig, men så tror jeg vist nok, at jeg ikke får sagt børn. Men han kan godt lide at hygge sig, og han kan godt lide at få fri, og sammen med sine. Nå ja, og så var der noget med en masse penge og reklamer. Jamen jeg ved ikke, altså det tager bare. Slag jeg lov. Ui, over det hele. Jeg er på vej over efter den lille pige på. Jeg har lige været hjemme og redigere, og jeg er på vej over efter den lille pige over i Suldrup. Vi ses, når hun er sat af. Fussy bossa, and the bossy met the fussa. Nu er det nødvendigt at få et mere njep mod njep mod njep mod njep. Jeg har kørt den lille pige på jul, og jeg er nu på vej over efter min. Den der, den blinkede, bremsede og drejede. Det var ikke ligesom ham, den anden trailer hesten der. Ej. Og det var ikke en hestetrailer, det var bare en trailer og en bil med en chauffør, der ikke vidste, hvad han laver. Jeg har kørt en lille pige i Suldrup. Jeg har afleveret en lille pige i Suldrup. Eller, det er jo ikke der, hun bor, men jeg har afleveret hende der, hvor hun hører til. Nu er jeg på vej over efter mine skolebørn her klokken om en halv time. Så jeg vil køre over hen mine skolebørn, når jeg sætter dem af, så er jeg fri, og så skal jeg derunden fly med. Jeg har lavet den vlog her, og når det er så gjort, så er det direkte til træning, så snart jeg har muligheden for. Min datter kommer ikke hjem lige og spiser, så jeg skal finde på noget selv. Og det er ikke særlig fedt, for vi har ingenting i køleskabet, og der skal handles ind, og jeg gider ikke noget som helst. Og det hele lugter bare tease. Jeg kunne også være en gris, det er fredag morgen. Det er jo længe siden, jeg har fået rundstykke og kage på en fredag. Det kunne man godt. Jeg ved i hvert fald godt, det kan spises. Ude bliver bare så. Nej, jeg kan nok godt klare det, hvis jeg ikke får morgenmad. Det bliver nok tyer hele dagen lang. Jeg vil køre. Jeg ytrer bare min mening. Jeg deler alt med jer. Det er helt forfærdeligt. Og det der, det er også forfærdeligt. Det kører slur gang i der i din gammel Audi spand. Få en nyere spand. Kør lidt langere på literen eller sådan noget. Okay, den anden deroppe foran kører så heller ikke særlig godt. Hvad er det med folk og 70 km til hjemme? Så min bedste overbevisning er byzone 50, landevej 80, motorvej 130, hvis andet er skiltet, så følger man reglerne. Jeg ved ikke, at jeg tager fejl. Så er ikke, der er selv en skalle ind i muren. Gardusch! For det gør jeg ikke, fordi jeg er mega sej. Jeg tager ikke fejl. Brianna tager ikke fejl. Med mindre andet er modbevist. Eller andet er bevist. Vi ses. Når jeg har sat skolebørnene af. Jeg ved det godt.
det er lidt underligt et eller andet sted. Vlog 99 tænker jeg på at gøre mere ud af, end jeg tænker på, at oh my god, det er vlog 100 i morgen! Jeg har sådan lidt et eller andet... Jeg har et ordent... jeg ved ikke. Jeg tænker... Lad os tage en kigger på, hvad de andre dage egentlig var. Ikke? Første vlog, det var nummer 8, fordi at så var der gået en uge. Det burde måske have været nummer 7, men nummer 8 gav mere mening for mig. Fordi så havde vi overstået en uge. Den næste, det var... Var det vlog 25, eller sådan et eller andet? Og så vlog 30, det nåede vi vores mål. Så var det vlog, jeg tror det var 60, fordi så var vi dobbelt op. Og så 90, der nævnte jeg, at vi er tredoblet. 99 synes jeg faktisk er mere fascinerende end 100. Og så tænker jeg næste gang, jeg tænker ikke på, at der skal ske noget stort i morgen. Det er bare en vlog. Det er vlog 100. Men jeg sidder så og tænker på den, der hedder 365. For så er der gået et år. Og det er der så ikke, der er gået mere. Der er faktisk gået mere end et år i Abavian. Så er der gået mere end et år. Hvorfor det? Jo, fordi at jeg har ikke vlogget i weekenderne. Jeg har kun vlogget i hverdagene. Så der mangler... Ja, det er jo så et spørgsmål, om jeg så også holder ferie udenfor. At vi decideret holder fokus på det her. Det ved jeg ikke. Altså udelukkende på arbejdet. Holder fokus på arbejdet. At det er det, vloggen her den handler om. Fordi mit eget privatliv, det er jo ikke så spændende. Det er det her så heller ikke, når jeg kigger ud over, at jeg tager et emne op. Så er det her ret ensformet efter 3 uger, 4 uger, 5 uger. Så er det samme, det samme, det samme, der foregår. At jeg så lige får en ny opgave af Überfyrsten en gang imellem, det er jo så, hvad det er. Jamen, jeg sidder lidt og tænker på, om jeg skal gøre noget ud af det. Fordi hvis jeg skulle det, så har jeg ingen idé om, hvad det skulle være. Ikke den fjerneste idé om, hvad det skulle være. Så for mig der er det bare endnu en dag, og det er det. Og det er så der, hvor jeg sidder og tænker lidt til mig selv. Bør man så gøre noget ud af det, når det nu bare er endnu en dag? Det kan godt være, at vi rammer et rundt beløb. Det kan godt være, at vi rammer 100 møn. Ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Og hvis det skulle være, har jeg ingen idé om, hvad det skulle være, der skulle være så ekstremt spændende, at vi kunne gøre noget ud af, altså gøre ud af det i forhold til en vlog. Altså, om der skulle springes 100 balloner, eller om der skulle... Det vil tage hele vloggen i sig selv. Eller om der skulle... Jeg kan ikke finde på noget, som ligesom siger, det er det, du skal gøre til din vlog nummer 100. Der har intet været, der ligesom er sprunget op i hovedet på mig, så sagt, det vil være fedt at fejre 100, nummer 100 på den måde. Derimod så tænker jeg, 365, der skal ske et eller andet. Men hvad, det ved jeg ikke. Måske I kunne tænke jer at tænke over det. Jeg ved det. Men hvis ikke, så er det også okay. Så gør vi heller ikke noget ud af den. Ej, det kommer nok til. Jeg skal nok finde på et eller andet toshit. Men der har jeg så også nogle dage endnu at gøre det og tænke over det. Ikke? Jeg vil have lov til at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske Brumbas. Hold den flyvende, til vi ses på mandag. Kan du have en knaldhamrende god weekend? Jeg håber i hvert fald, at den kommer til at blive god for dig. Vi skal fejre min datters fødselsdag her på lørdag. Kommer noget familie og noget. Men det bliver ikke til en vlog, det har jeg besluttet mig for. Det hun skal lov til at have den i fred. Hun er generet nok i forvejen. Bare det, at det er familiemedlemmer, det er sådan afstandstagende til det, så det er lidt synd for hende. Så god weekend. Hold den flyvende. Vi ses mandag. Moinsling.